Hej, mit navn er Anastasia. Jeg laver den her video, der har noget meget vigtigt på hjertet, jeg bliver nødt til at dele med jer. Det handler om, at min far modtager en dødsensfarlig behandling i psykiatrien. Dette betyder, at han oplever hele 12 bivirkninger af det antipsykotiske middel Serenase. Nogle af dem er livstruende, hvilket er hjertebanken, åndedrætsbesvær og ondt i brystet. Ifølge minmedicin.dk hører disse bivirkninger under ikke almindelige. Min far har derudover forhøjet blodtryk, og når han tager det antipsykotiske middel, er han i højere risiko for at udvikle hjertesygdomme. Jeg har naturligvis været videre med alvorlighederne til min fars psykiater, og han nægter absolut at gøre noget før den 15. januar, hvor vi der vil snakke om den videre behandling. Vi forstår ikke, hvorfor en psykiater overhører somatiske advarsler. Hvorfor skal der gå cirka 1 måned, før der holdes et møde om en serie livstruende bivirkninger? Hvorfor kan han ikke tage os alvorligt og tage en ordentlig samtale inden for få dage? Sådan en sag bør højt prioriteres. Den sygebehandling skal omgående stoppes. Jeg vil meget gerne læse den mailkorrespondance, jeg har haft med min fars psykiater. Den første mail starter den 16. december. Hej X. Vil du påtage dig ansvaret for, at min far har en forhøjet risiko for at dø ifølge diabetesafdelingen C journal? Der står i journalen: med baggrund i antipsykotisk behandling skønnes højrisiko patient og tilbud hjertemanyl. Til dette vil jeg sige, at min far i forvejen modtager bivirkningsmedicin med hans unormale muskelbevægelser, som han har udviklet efter at have taget antipsykotisk i 17 år. Selvom han tager bivirkningsmedicinet, er hans muskelbevægelse uforandret. Så hvad vil det hjælpe at tage endnu et bivirkningsmedicin, når det andet overhovedet ingen virkning har? Jeg vil vende tilbage til de mails og til psykiaterens besvarelse. Kære Anastasia, enhver behandling er afvejning af ulemper og fordele. Jeg anser at fordele ved antipsykotisk behandling langt opvejer ulemperne. Det er muligt, at behandling kan justeres, så bivirkningen bliver færre og effekten ikke bliver dårligere. Dette kan vi tale om ved fælles møde i januar med venlig hilsen X. Jeg svarer psykiateren her og skriver: kære X, tak for svar. Selvfølgelig er der ulemper og fordele ved alt, ikke kun medicin. Vi må da være enige om, at fordelene slet ikke opvejer ulemperne, når min far blandt andet oplever åndenød, hjertebanker og ondt i brystet. Men de livstruende bivirkninger må der hurtigst muligt skride til handling, inden det i værste fald kan tage livet af min far. Som du også ved, har X nævnt på mødet den 11.12., at psykiatriske patienter lever ca. 20 år kortere end resten af befolkningen. Dette har jeg også kunne finde på Psykiatrinyt februar 2013 på side 3. Henviser venligst til denne side. Ydermere er det et faktum, at gennemsnitsalderen i Danmark er 78 år for mænd. Informationen har jeg hentet fra Danmarks Statistik, som findes her. Med disse to faktum, det vil sige statistisk set og taget betragtning af, at han har været i psykiatrien i 17 år, kan vi se, at min far har meget lidt tid at leve i. Med andre ord kan han falde om og dø når som helst. Jeg kan forstå, at I nok er bange for, at han vil være til fare for sig selv og andre, hvis dosisen nedsættes. Som I kan læse i hans journal for de sidste mange år, især i tider, hvor han lidt eller ingen antipsykotisk har modtaget, har det ikke været tilfældet. Jeg er helt enig med dig i, at hans mentale velbefindende er lige så vigtigt som den fysiske. Som både de og X ved, er min far åben for samtaleterapi som behandling for hans paranoid skizofreni og posttraumatisk stress. Derfor tænker jeg, om det er en mulighed, at han udtrappes yderligere, når han har modtaget positive resultater fra samtaleterapi. Jeg håber inderligt, at I forstår, hvor alvorlig min fars situation er. Jeg er virkelig bange for at miste ham.
på grund af de førnævnte forhold af hans nuværende helbredstilstand. Med venlig hilsen, Anastasia. Psykiateren responderer: Kære Anastasia Lauritsen, jeg forstår din bekymring, selvom jeg ikke mener, der er anledning til at ændre behandling akut. Jeg mener, det er uforsvarligt at nedsætte dosis nu, men det giver god mening at drøfte justeringer af behandlingen den 15. januar. Alternativet kan være, at din far må genindlægges, så behandling og eventuelt justering af behandling kan foregå under tættere kontrol. Venlig hilsen X. Jeg svarer samme dag, og jeg skriver denne gang: Kære X, sætter stor pris på dit hurtige svar. Er du venlig at uddybe, hvad grundene er for, at du forstår min alvorlige bekymring? Hvilken anledning skal der til, før behandling ændres akut? Hvorfor er det uforsvarligt at sætte dosisen ned? Er det ikke netop et livstruende bivirkning, at det er forsvarligt at skifte over til mildere præparat? Hvornår vil du få snakket med det traumatiske center? Hvad mener du helt præcis med det sidstnævnte? Med venlig hilsen, Anastasia. Den sidste mail, jeg modtager, er fra den 23. december, og den starter: Kære Anastasia, jeg har kun mulighed for at svare kortfattet lige nu. Jeg forstår din bekymring, fordi din far har bivirkninger, og fordi han hele sin helbredstilstand taget i betragtning har en øget risiko for at blive alvorligt syg. Hvis behandling reduceres, er der øget risiko for tilbagefald til mere alvorlige psykiske problemer, som også er belastende. Han havde alvorligt tilbagefald før sidste indlæggelse. Angående indlæggelse nævnede jeg det som alternativ, hvis ikke vi kan blive enige om en ambulant behandling, der er psykiatrisk forsvarlig. Jeg har øvrigt forsøgt at ringe flere gange til Kompetencecenter for Transkulturel Psykiatri uden held. Med venlig hilsen X. Ja, siden den 17. december, hvor psykiateren melder ud, at vi først skal snakke om ændring af behandling i januar, har jeg måttet vise over for ham, hvor vigtigt det er, at han tager stilling til det nu. Ved at kontakte min fars praktiserende læge. Det bedste lægen kunne gøre, var at skrive psykiateren en mail. Og den kigger jeg lige på nu, så jeg kan få den listet op. Den er her. Kan man lige se, ja. Patient møder med datter og tolk. Hun er meget bekymret over hendes fars behandling med Serenase Depot. Han er meget bivirkningspræget. På trods af lysentin er der akatasi, tremor, grimasser, generelt uro i muskulatur, præger også gangfunktionen. Et andet emne er Serenases påvirkning af kardiovaskulær risikoprofil. Han har dagligt klager over brystsmerter. Jeg vil henvise til hjerteambulatoriet med henblik på undersøgelse for eventuelt MB.cordis ischemicius. Det må jeg lige undersøge, hvad er. Ja. Jeg spørger til, om Serenase på nogen måde kan reduceres eller skifte til anden præparat med færre parkinsonistiske bivirkninger. Hun vil også meget gerne have sin far til Kompetencecenter for Transkulturel Psykiatri, hvis nok beliggende Ballerup. Kender du noget til det? Med venlig hilsen læge. Psykiateren svarer min fars læge, og i mailen skriver han: Kære kollega, jeg forstår datterens bekymring, da der jo er en del bivirkninger ved den nuværende behandling. Der er imidlertid meget tungtvejende indikation for en psykosbehandling. Han har nylig haft svært tilbagefald i forbindelse med medicinsvigt. Dosis kan formentlig ikke reduceres uden forværring af tilstanden med præparatskift vil blive drøftet med patient. Jeg har tidligere lovet datteren at konferere patient ved Kompetencecenter for Transkulturel Psykiatri, selvom jeg ikke har nået det endnu. Med venlig hilsen X. Derudover skriver lægen: ovennævnte er svar. De er opmærksomme på problemet med ændring i antipsykotisk medicin skal være med sikkerhed for, at han ikke bliver psykotisk igen. Med venlig hilsen X. Min far og jeg har derudover været et smut forbi hans socialrådgiver,
for at høre, om hun kunne gøre noget. Og det eneste, hun kunne hjælpe med, var at få ringet til psykiateren for at høre, om mødet kunne ændres. Og hun ville svare mig over mail. Hun skriver så samme dag, vi har været til møde med hende. Og i mailen står der: Hej Anastasia, tak for mødet dags dato. Jeg har talt med overlæge X, og det er ikke muligt at ændre tidspunktet for fællessamtalen. Den afholdes derfor fortsat torsdag den 5. januar kl. 14, hvor jeg vil deltage. Og jeg svarer: Kære X, et stort tak for hurtig respons. Jeg er målløs over, at overlæge X nægter at hjælpe min far før, eftersom det er en livstruende situation, som de også har set ikke. Kan de fortælle mig, hvilke forskellige grunde, der gør, at han ikke vil prioritere min fars helbred og tage møde tidligere? De bedste hilsner, Anastasia. Jeg mener helt alvorligt, at psykiater har svigtet min far. Han er fuldkommen passiv, når det gælder min fars helbred. Hvad skal der til, før han og sygeplejersken lytter? Vil de først lytte, når min fars hjerte har slået det sidste slag? Min far har været i psykiatrien i 17 år. Han har kun fået det værre. Som i hans helbred lider. Hans krop kommer med advarselstegn, og det er svært at sige, hvor længe det vil fortsætte, indtil kroppen holder op med at fungere. Han får udelukkende medicinsk behandling. Han har aldrig modtaget samtaleterapi for hans posttraumatiske stress og skizofreni, selvom utallige studier viser, at det giver positive resultater. Hvorfor forhindrer de ham i at få anden terapi? Er det et spørgsmål om penge? Mister psykiater en god portion ved, at min far udtrappes af antipsykotisk og optrappes i samtaleterapi? Han har desværre aldrig fået reel hjælp, og det skal der laves om på. Jeg frygter allermest at få et opkald fra hospitalet om, min far er erklæret død. Jeg vil ikke miste ham. Så kære jer, jeg har brug for jeres støtte. Del hjerteskærende videoen og opfordre andre til at gøre det samme. Der skal handles nu og ikke om 3 uger. Min fars liv hænger i en meget tynd tråd, og hver minut er kostbart. Jo mere vi deler, desto større er chancen for, at politikere, psykiatriledelsen i Hovedstadens Psykiatri, Sundhedsstyrelsen og andre fra branchen ser det. Der skal lægges pres på psykiateren, så den vanvittige behandling kan få en ende. Jeg vil sige af hjertet tak for din værdifulde tid og enorme hjælp. Hej hej.